Hej. TDK. Kristoffer Sætsæt. Kristoffer, vil du ikke lade den her på din eller min kanal? Nej, jeg er ligeglad. Okay, så kommer jeg på min. Du husker bare lige at fortælle, at det er mit headset, Ja, det er og du ikke har det. Ja, det er en unboxing af Kristoffer Sætsæt. Unboxing. Nej. Ja, du kan lige vise kassen til det. Det er en TDK af Kristoffer Sætsæt til 15. En TDK af Kristoffer Sætsæt. Det er Logitech G35. Mega awesome headset. Det er dejligt at have på. Og dens kasse er mega awesome. Ja, kassen er her. Og den skal bruge to af de ting, der er for at kunne holde til. Min telefon. Det er dejligt at have på. Ja, min telefon er ringet lige, så jeg var nødt til at tage den. Mikrofonen her kan slås op og ned. Den kan bøjes. Den kan bøjes. Den lyser, når den er muted. Ja, der er et lille lys. Hvor sidder den? Sidder lige her. Men jeg kan ikke se den, men den sidder lige her. Den sidder lige her. Kristoffer siger, at man ikke kan se den, men den sidder lige her. Ja, der er også en mute-mikrofon her ved siden. Der er 3 programmerbare-knapper. Så er der en knap, man for eksempel kan. Ja, der er makroer. Hvis man kan det. 3 makroer. Så er der en stor op- og ned-knap her. Og så er den mere behagelig end min. Den her, den skal klikke. Nå ja, I så selv, hvor stort mit headset det var. Så jeg sidder med her ved siden af mig. Og så prøver vi på mikrofonen der, så det bag ved Kristoffers. Og mit headset, det er en smule større end dit. Men så har man nogen... Benjamin, det kan så også... Mit er så bare mere fleksibelt. Ja, og man... Ja. Så har man... Nu er mit større end dit. Og ja, okay. Det er faktisk lige stort. Okay, det er det største. Og mit det er også blødt heroppe. Og måske det lige en god at vise den her. Nej, mit det er størst. Nå, lige nej, jeg piller bare den her. Ja, men du skal også vise den her. Ja, okay. Det er lidt til, hvis man har et større. Men så har jeg en på fornemmelse om, hvor stort headset cirka er. Og mute-knap her. Og den kan så husk at vise den surround op og ned, der er 5, nej, der er 8 hak. Man kan køre den i. Men ja. Ja. Vis den der surround sound, så er det fra. Ja. Jeg ved ikke, hvor den sidder. Der er altså en lille hak. Og den siden er knapper i. Nå, ja. Der er lige der. Nå, ja. Der er surround slået til og fra. Og den er slået lige nu. Ja, den er slået til. Nej, den er oppe. Men så er der sådan nogle her. Den er oppe, så er den slået fra, når den er nede, så er den slået til. Gæt hvad det er til. Det er til. Du behøver ikke hive den derude. Det er ikke, ja. Hvordan piller man den ud? Du skal bare tage fingrene ind under det. Og man kan bare gøre sådan her. Så er det mit af, så sidder der ikke nogen herinde. Og så kan man have headsetet på. Okay, Kristoffer. Der er dog nogle ulemper ved det her headset. Hvad? Så jeg sætter den her på. Så tæller jeg ulemperne. Så er vi tilbage igen. Vi har lidt problemer med lige at få sat den her i igen. Og vi må lige hvor de ørekommerne er. De er... Altså, why not buy more? De er cirka 2,5 cm. 2,5 cm dyb? Ja. Det er lige en halv centimeter mere end dit. Men det er nok til, at ens øre ikke er irriterende. Ja. Og så kan det kan pilles ud? Nej, det kan det ikke. Hvad for noget? Det her. Nej. Når den ikke kan være trådløs. Når det er et... Det sidder rigtig godt på ørerne. Det er bare ikke de bedste af på. Lige se her. Ja, det er et prisvindende headset. Jamen, det er ikke som sådan... Jeg synes ikke, det er det bedste i verden at have på. Har du ja, okay. G930 bedre. Prøv at se her. G930 nu sidder jeg her. Vent, kig ind! Så du det mærkeligt lige før? Du skulle se, det var så mærkeligt. Nå, lige meget. Kristoffer en rester lige en 4 ting. Sådan noget. Jeg fik et drag i. Nå. Det er udmærket på. Og så det ikke
så er vi tilbage igen. Efter en lille roulade for spray. Vi viser lige kassen her. Oh my god, jeg tror, jeg skal have webcamen lidt længere væk. Kig godt ind i mikrofonen. Der er nemlig sådan en bøjle, dæmmer på. Ja, hvis I ser ordentligt. Så ser der sådan en her, ligesom der sidder op på min mikrofon her, der gør, at det kan bøjes. Så lige her. Og nu kommer vi til ulemperne ved headsetet. Ulemperne er, at dem her de meget let kører ned. Og Benja, prøv lige at tage det på hovedet. Og så gør jeg sådan her. Ja. Det sådan det er ulempen. Så man kan ikke lige strække sig sådan her, mens man har det på. Eller sådan her, eller hvad det er, man nu strækker sig. Man må ikke bevæge hovedet, når man står. Jo, sådan her. Så må man gerne bevæge hovedet. Så falder det ikke af. Men ellers der falder meget let af. Og endnu en ulempe. Det er at altså hvis for eksempel hvis man er handicappet for eksempel, og ens ører sidder heroppe, og ens mund sidder hernede, så kan mikrofonen ikke nå ned i munden. Men ja, så kan man bare gøre sådan her. Ja, okay, det fedt. Det er det også noget, der er lidt sjovt. Og men ja, vi ved godt også, at det headset, det er lavet til at kunne prøv at forvise lige en af de gode ting. Prøv lige at ryste og nej, ikke ryste, men sådan her. Ryd det. Sådan her? Ja, også det er meget smidigt. Og så knækker det. Så knækker det, så skylder du 550 kroner. Hvorfor du sagde så, at jeg skulle gøre det? Altså, jeg sagde ikke, du skulle det. Og det var altså ikke hørt det. Hvorfor virker den ikke? Prøv at vente den om. Det var for den ting, det går. Vi ses. Hej, jeg vil gerne have jer til at kigge ind omkring kanalen Danny i junglen, tror jeg var den her. Jeg kommer med lidt ting, det er bare for at reklamere lidt. Og jeg er Lionel Messi, som I kan se. Lionel Messi. Jeg spiller nummer 10. Så, ja, det er sagt nok. Vi ses, fans!